kører vi op til mit hus og står det hele. Det er Jamie, det er ham der leder efter os. Skyd når du kan, skyd når du kan. Gør heller ikke. Jeg går for at skyde helikopteren ned. Jeg skyder efter backrouter altid. Nå, det vi gør. Nu gør vi det i hvert fald. Nu tager vi ikke flere chancer. Vi kører hen til mit hus direkte og sætter hele lortet ind. Ja. Jeg kommer fucking igen. Ja, jeg har givet en rundershots. Nak ham. Eller ved jeg ikke, om det er fint nok egentlig. Det gider jeg ikke mere. Fucking seriøs! Filmer du ikke det der? Jo. Godt nok. Jeg har også... Oh my god.